Jeg tror, den med Preben. Preben, den tror jeg så ikke på. Den er simpelthen... Nå, ja, det må I selv om. Ja, det må vi bare selv om. Ja, det er jo også som om, at de to andre, så der er vi henne i hundkønsvæsenet, men ja. Skeen, det er ret udenfor, er den ikke? Åh, jeg synes, at der var også mange ord. Jo. Ja, husker det godt. Altså sladder. Sladder-tasten. Jeg tror lige på den sidste. Ja. Jeg tror lige på Søren. Ja. Ja. Men Jamen, så synes jeg, at I skal gøre det. Ja, det synes jeg. Det lyder heller ikke helt overbevisende. Det er en skrinde, der ligger og sover ved siden af. Var det sådan? Nej, det sagde jeg. Nej, det sagde jeg. Jeg sagde en bajslæberinde. Det er en, der sover bagefter. Jeg tror på den sidste. Det er godt, det er. Vi er to, der tror på Søren. Søren, må vi lave det om? Yes. Nej, vi skal ikke lave det om. Nej. Hvorfor ikke? Ja, fordi vi tror, du har faktum. Jamen, jeg også. Det har jeg. Det var ærgerligt. Det havde Søren. Faktum, fordi en bislopper skal slet ikke være nogen ske, men det er egentlig den, der sover hos en anden, det vi kender som en frille eller en elskerinde, som Søren sagde. Så det var så det, og nu står der 2-2, og så får vi det næste ord frem. Det ser svært ud. Der står adraskanter. A-D-R-A-S-C-A-N-T-E-R. Mangler der ikke et M? Gør der det. Madraskanter. Hvad stiller man op med sådan en mand? Madraskanter. Tror du, det er en kryds og tværs, det her? Der står adraskanter. Og det vil vi høre noget om herovre hos Holland. Per, fortæl. Jeg har jo fået at vide helt fra starten, at faktum skal man jo holde sig helt slavisk til. Endelig. Så derfor bliver jeg nødt til at læse det her, for det er meget, meget indviklet, det her faktum. En adraskanter er et gammelt ord for en, der lever af andres gaver og underhold. Adraskanter kommer naturligvis af at adressere sig, af at henvende sig, i dette tilfælde altså på en bønfaldende måde. Og så er vi tilbage ved Holberg igen. Han har skrevet om alt det her. Fordi på Holbergs tid, der talte folk, om folk, man havde sympati for, man godt kunne lide, og havde ondt af, så kaldte man dem for de arme adraskanter. Mm-hmm. Og hørte de pågældende derimod til de mere usympatiske, påtrængende, kedelige personer, så var det foragtelige snyltegæster. Under alle omstændigheder, så er begrebet adraskanter, det er forældet i dansk sprogbrug. Men adraskanter er folk, der lever af andres gaver og underhold. Næh. Tak for det. Henrik. Ja, der var mange rigtige ting i det, Per sagde. Også at Holberg har noget med adraskanter at gøre. Men det er af fransk oprindelse. Og det har ikke noget at gøre med at komme og bønfalde med tristhed, nedhængende ører. Men nok noget med nedhænger at gøre. Fordi ordet er en tydelig fordrejning af det franske, nemlig engageante, som er betegnelsen for noget så specielt som nedhængende manchetter på en damekjole. Og mere er der ikke at sige om den ting. Nå. Det skriver vi så lige op. Nedhængende manchetter på en damekjole. Det sagde du virkelig? Ja. Det er i orden. Tak for det. Solbjørn. Der er meget mere at sige om det, fordi adraskanter, det var under enevælden en ikke usædvanlig person. Især i hovedstaden. Fordi da enevælden var på sit højeste, og så blev der lavet et stort netværk af bureaukrati, fordi at kongen ville jo bestemme det hele, og derfor var der mange embeder. Og så skulle folk, når de skulle henvende sig til de der forskellige steder, så skulle de henvende sig med nogle korrekt skriftlige udførte breve. Og det var der jo ikke en menigmand, der var i stand til at finde ud af. Så derfor så gik man til sin adraskanter. Og det var altså en mand, som havde forstand på de forskellige ministerier. Det var enten de kirkelige, eller de militære, eller de fiskale, eller de kommercielle andragende. Så gik man til sin adraskanter. Det er altså det samme som en skriver. En skriver? Ja vel. Her har vi tre forklaringer. Per siger, at en adraskanter, det handler om en, der lever af andres underhold. Det var sådan stort set, hvad du sagde. Ja. Henrik var over i beklædningsindustrien, nedhængende manchetter på en damekjole. Og Solbjørk siger, at det her, det er en skriver, en forfatter af offentlige skrivelser. Ja, det er... Prøv at høre en gang. Må jeg godt lige spørge, Per. Ja. Hvad hedder det i flertal?
Om du læste den sætning op, du læste. Hvad for en? Ja, der hvis vi kan bruge tiden på det, så er det jo i orden. Ja, det er ja. Der står bare, Holberg han kaldte dem for de arme adraskantere. Adraskantere? Ja. Adraskantere. Det vil sige, at det hedder en adraskantere. Ja. Ja, to adraskantere. Og hvad sagde du, det hed på fransk, Henrik? Vi får sådan lige hele programmet da capo. Hvad? Engagante. Og det skulle blive til adraskanter. Altså, det, ikke... det kan det jo godt om den. Ja, det tror jeg. Og så er det sådan cirka 10 sekunder igen. Tror I, det er den skrive? Er du på den der med de nedhængende manchetter? Ja, det er også det er jeg faktisk. Ja, det er jeg også. Nej. Ja, hvad siger Søren? Den der med din... Jamen, I skyder fra hoften der med skriveren, ikke? Det er jo højt lyder... måske. Jamen, det var fordi, det lød så... Tiden er gået. Ja, det er den der, og vi har det sjovt. Ja, men det er skønt. Ja, men sådan skal det ikke blive med at gå. Der går et stykke tid, inden sporten kommer. Så... Ja, ja. Og det bliver virkelig sporten kort i aften, fordi der er ikke... Vi har tabt. Det gør ikke noget. Skib det. Sig så. Nej, sig den. Du må godt sige den der med hænge manchetter. Så de hængende skriver. Og så skyder vi. Henrik. Er det nu Grinde, der bestemmer? Solbjørk. Hvem tager Solbjørk. Solbjørk må vi se på os. Trods denne opfaldende tidsoverskridelse. Ej, det er hængende manchetterne. Må vi se, hvem der sidder med faktum? Ja, du skulle have sagt Henrik. Ej, mand. Man skal... Ja, sådan kan det gå. Adraskanter, langt nedhængende... langt nedhængende manchetter på en damekjole. Skimter jeg lige her i ordbogen. Det var de der damekjole manchetter, det handlede om, og ikke noget som helst andet. Stillingen nu, 3-2 til hold.